Alle politiske partier er enige om, at mænd og kvinder skal være ligestillet på arbejdsmarkedet. De er dog uenige om, på hvilken måde. Der er nogen, der mener, at kvindekvoter er den rigtige måde, og nogen, der mener, at det er den forkerte. I Danmark i de politiske partier er der ikke ligestilling, og det kan man tydeligt se på denne graf her bag ved mig. De røde er nemlig kvinder, og de blå er mænd, og der kan man tydeligt se, at der er meget mere blåt end rødt. I Norge har de haft kvindekvoter i mange år, hvilket har været en stor succes. Nu vil jeg gennemgå Danmarks største partiers holdning til kvindekvoter. Socialdemokraterne er delvist uenige i, at kvindekvoter er den rigtige måde at løse det på. De mener nemlig, at samfundet det skal være ligestillet, før at det kan lade sig gøre. De har dog ment før, at kvindekvoter var den rigtige måde, men det mener de ikke mere. Fakta. Socialdemokratiet har faktisk kun 30% kvinder i 2015. De har dog haft en kvindelig statsminister. Hos Socialdemokraterne stemmer det nogenlunde overens med deres ideologi. Dansk Folkeparti er helt uenige. De mener nemlig ikke, at tvang er måden at løse det på. Ligestilling for dem er, at mænd og kvinder har de samme muligheder på arbejdsmarkedet. Fakta. Hos Dansk Folkeparti har de også kun 30% kvinder. Hos Dansk Folkeparti kan man dog ikke sige, om deres ideologi stemmer overens med, hvad de gør. De har nemlig ikke nogen ideologier og er derfor et holdningsparti. Venstre er helt uenige. Det passer på Venstres ideologi, der er baseret på liberalisme, som sætter fokus på individets frihed. Fakta. I Venstre er der 29% kvinder. Enhedslisten er helt enige i kvindekvoter, og det stemmer også overens med deres ideologi, som er baseret på socialisme. Fakta. I Enhedslisten er der faktisk kun 28% kvinder, hvilket er ret sjovt, fordi de går helt ind for det. Liberal Alliance synes, det er en rigtig dårlig idé med kvindekvoter. Det stemmer også meget godt overens med deres ideologi, da de jo er liberalismer og sætter fokus på hvert enkelt individ. Fakta. Der er 30% kvinder i Liberal Alliance. Alternativet er helt enige. Faktisk så nægter de at gå ind for debatter uden at have kvinder med. Det stemmer overens med deres ideologi, som er baseret på socialisme. Fakta. Der er faktisk 42% kvinder i Alternativet. Radikale Venstre er helt uenige. Og det er svært at sige, om det stemmer overens med deres ideologi, det er de socialliberalismer. Radikale Venstre har faktisk 39% kvinder. SF er delvist enige. Da de engang var socialister, men har rykket sig mere over mod højre, er det svært at sige, om de stemmer overens med deres ideologi. Fordi det ville det have gjort, men måske ikke mere nu, så det er lidt halvt. SF har faktisk 38% kvinder. De konservative er helt uenige, og det stemmer godt overens med deres ideologi, som er, at staten skal støtte og ikke styre. Fakta. De konservative har faktisk 40% kvinder.